Salte er opbygget af to modsat ladede ioner, og for at opnå stabil tilstand, danner ionerne et iongitter. Her ses saltet NaCl, natriumklorid, som eksempel. Molekyleforbindelser i form af krystaller kan også opløses i vand. For eksempel sukker. Sukkerkrystallerne opløses i vand, når sukkermolekylerne tiltrækkes af de forskellige vandmolekyler. På tegningen ses to forskellige opløsninger, henholdsvis NaCl opløst i vand og sukker opløst i vand. Sukkermolekylerne er neutrale og forbliver sammen. Derfor kan sukkervand ikke lede elektrisk strøm. Salt kan derimod godt lede strøm. Mellem vandmolekyler kan der dannes hydrogenbindinger. Det er disse bindinger, der gør, at vand har et højt kogepunkt. Vand har endnu en egenskab, nemlig dipol. Det er denne dipol, der gør, at så mange ting kan opløses nemt i vand. Sukker kan også opløses i vand, og det er hydrogenbindingerne, der holder sukkermolekylerne sammen. Vandmolekylerne trækker sukkermolekylerne ud i vandet. Hydrogenbindingerne i sukkermolekylet erstattes af hydrogenbindingerne mellem vandmolekylerne og sukkermolekylerne, som kan ses på tegningen.